Okay, så i den her video, der vil vi tale om den japanske imperialisme og komme ind på spændende ting som, hvilke motiver Japan havde for deres imperialisme, hvilke midler de havde til at udføre den, og også tale lidt om, hvilke miljømæssige faktorer, som hjalp dem i deres imperialisme. Okay, så vi kan starte med at tale lidt om Japans motiver for deres imperialisme. Og Øhm, en af de første ting, det er nok, at de gerne vil have genoprettelse af international status og uafhængighed. Fordi at de havde underskrevet en masse sådan, såkaldte ulige traktater med vestlige magter, hvilket gjorde, at de nok ikke havde det super godt økonomisk og sådan generelt. Så de ville jo ligesom gerne have vundet noget international respekt som nation, og så nok også mindske gabet økonomisk og militært til vestlige magter. Og da Japan ikke har super mange naturlige ressourcer som olie og sådan noget, så tager de da bare til Kina og henter dem. Og det fører så også til nogle krige, blandt andet med Kina og Rusland, som de vinder, og det giver nok også landet noget mere selvtillid og sådan noget øget nationalisme i landet, når de kan slå store magter som Rusland. Så altså, deres motiver har nok været international respekt og økonomiske grunde primært. Nu skal vi tale om de midler, som Japan brugte til at udføre de her motiver, som der lige blev talt om. Hvor det første, der blev gennemført drastiske reformer på næsten alle områder i Meiji-perioden, som var fra 1868 til 1912. For eksempel de feudale herrer måtte give tilbage alt deres jord til kejseren i 1870, som gjorde, at magten blev centraliseret, og det var nemmere at udføre krig. Så skete der også en stor militær mobilisering, hvor det blev indført universal værnepligt, og den nye hær blev modelleret efter den preussiske styrke, og flåden blev modelleret efter den britiske, fordi de var stærke på de fronter. Og så skete der en endnu større genoprustning efter 1895, da i den sino-japanske krig, hvor Japan vandt over Kina og fik Taiwan, men derefter blev de tvunget tilbage af Rusland og Frankrig og Tyskland, så de var sure over, at de ikke kunne have nok militærstyrker til at beholde Taiwan. Så skete der også en stor økonomisk udvikling, hvor de transformerede fra et landbrug til et udviklet industrielt samfund, hvor også regeringen støttede direkte virksomhederne. Disse ting hjalp med at have penge nok til at udføre krig. Så skete der også en stor reform inden for uddannelsessystemet, hvor det skulle lige modelleret efter det franske, og så blev det til senere det tyske system, hvor der blev også indført obligatorisk uddannelse, og så blev japanske forskere også sendt til udlandet for at forske på vestlig videnskab, og så kom der også udlandske eksperter til Japan for at undervise folket. Og det skabte viden og kompetencer for at kunne udføre disse krige. Der var mange miljømæssige faktorer, som spillede ind i Japans imperialisme. Japan var generelt under stort pres fra vestlige lande, som blandt andet tvang Japan til at underskrive ulige traktater, som gav de vestlige lande særlige økonomiske og juridiske fordele, som Japan ikke selv fik. Oven i det så havde Japan geopolitisk interesse i Korea og Manchukuiet, fordi at det kunne gavne Japan økonomisk og give dem bedre militær kontrol. Og efter konflikten i Fjernøsten i 1937, så forklarede Japans ambassadør Hiroshi Saito, at Kina var ustabil, hvilket gav Japan motiv for at invadere Kina. Ja, det var så det vi havde om den japanske imperialisme og deres motiver og midler og miljømæssige faktorer. Så ja.